Hej, mit navn er Marie, og jeg går i 7. årgang. Jeg har valgt at vælge at anmelde den her bog, der hedder The Selection. Det er en etter ud af en serie, hvor der er fire bøger, tror jeg det er. Det handler om en pige, der hedder Amerika. Jeg synes, den er rigtig god, den her bog, fordi den er sådan rigtig godt skrevet, og du bliver rigtig fanget af den lige med det samme. Genren, det er science fiction, og jeg vil nok anbefale den til, hvis du er 11-12 år, og nok mest også piger, fordi jeg ved ikke lige om drenge, vil synes, det er lige så interessant, fordi der er også ret meget om kærlighed i den.